Sker ikke noget endnu. Skal komme nogle flere i? Ja. Det begynder at ske noget. Jeg tror, man skal bruge nogle andre mindre. Her kommer også bare dem her i. Nu kommer der 4 stykker i nu. Man kan høre de rasler eller noget. Smager det godt? No. Hvad? Mm-mm. Smager det ikke godt? Kun lidt. Det smager det af. Hvad? Blanding. Jeg har godt snart konstateret, at der ikke sker noget som helst. Nothing. Og Jeg trykker. slut brudt for en ane.